Goddag, vi er så tilbage med The Best Guest News. Temaet i dag er ondskab. Og i dag har vi jo så vores dejlige gæst, Karl Smart. Han vil jo så synge en lille sang for os om ondskab. Så jeg synes alle sammen, vi skal give ham en hånd. Kom så alle sammen. Ja. Det er dejligt at være. Ja, jeg elsker det. Ja, dejligt. Ja, meget dejligt. Karl Smart, ja, vi har hørt det dejligt. Det er meget fint, det er dejligt, ja. Ja. Og vi vil jo så, jeg har hørt, du skulle spille en lille sang for os om ondskab. Det er rigtigt, jeg skal spille en lille sang om ondskab, en dejlig sang. Ja, og så jeg synes, vi alle sammen skal prøve at dæmpe os en gang og høre denne dejlige lille sang om ondskab. Ja, jeg har lavet en sang om ondskab, og den er så god, ja. Jeg elsker ondskab. Ja, sådan er godt. Jeg bor på et fortov, der bor jeg, ja. Jeg bor på et fortov, der bor jeg, sgu jeg. Der kommer en dreng, og jeg sparker ham. Han rød på vejen, og jeg blev sgu glad. Han løber ind til sin far og sin mor. Og han løber ind til sin far og sin mor. Han siger til faren, skulle jeg blev slået. Ja, siger jeg, for han blev sgu slået. Han røver knæet hos farmand for at lyve. Han røver til far... Jeg vil gå sammen med min god ven Karl Smart, det er fandme hyggeligt. Vil man sgu ikke ud og tage en kop kaffe? Vi skal ud og tage en kop kaffe. Vi skal kraft hjemme ud af en kaffe. Ja, man får ikke